aften alle sammen, og velkommen til endnu en episode af RNC's Talk Show. Selvom det nok er et one-man-show lige i øjeblikket, jeg er så lidt i mit hjerne. Men i dag skal vi snakke om ting, der kan pisse os gevaldigt i dag, når vi er overtrætte. Jeg har to ting, jeg kan fortælle jer. Når jeg skyper med nogen, og er sådan lidt halvtræt, du ved, nærmest halvfuld, så kan det pisse mig eventyrligt meget af, hvis den anden person, jeg skyper med, snakker om et eller andet teoretisk, kompliceret eller fucked up ting, eller bare et eller andet, der kun interesserer dem, men ikke mig. Det kan jeg simpelthen ikke, når min hjerne den er slået fra. Jeg sidder bare og tænker, why are you still alive? Why are you still talking to me? Why are you breathing? Get the fuck out of my face! Den anden ting, som sikkert ikke har meget at gøre med, at man er overtræt, men bare nærmere fuld, det var da jeg var vendt hjem fra en bytur. Jeg boede med IQ Miller på det her tidspunkt. Og jeg husker tydeligt, at jeg var gået ind i stuen for at hente min madrasse for at gå i seng. Jeg fik så fortalt af IQ næste morgen, at jeg åbenbart havde lagt mig ved siden af ham, og så brækkede ham lige op i nakken. Han har taget fat i mit hår sådan her, så nu kommer du bare med mig, Christian, sådan slynger mig ned i toilettet, så jeg kan brække mig. Good times. Lad os se, hvad den danske befolkning har at sige, hvad der er værst, når man er overtræt. Spørger man med ud og fange lagmager. Ja, min kæreste spørger nok, om du er klar til runde nummer 2. Nej, det var i min kæft. Hæld ind i numsen. Står og gnider sin pik op og ned af ens ansigt. Når folk bliver ved med at rykke mig i pikken, for jeg skulle da nærmere orgasme af det, så er det sgu da klart, at jeg ikke kan sove. Det var alt, jeg havde for i aften, drenge og piger. Ja, jeg ved det, det er alt for tidligt, men bare rolig, jeg er tilbage med på dag igen. Christian, fuck af med dig, du keder det. Der er vist en, der er overtræt der, hva'? Pas på, at jeg ikke gnider min pik op i ansigtet på dig. Men I må have en fortsat god aften alle sammen. Husk nu at like den her video, hvis I vil have mere af det her skrammel. Og kommenter endelig, hvis der er noget, vi skal snakke om i fællesskab. Jeg elsker jer alle sammen. Men Christian, du skal have noget te, og det er lige nu.